Hej alle sammen, og velkommen til en ny video, hvor jeg skal lave crossbar challenge med min ven Jonas Felt. Og han er også inde på YouTube, der hedder han bare det. Og og jeg er hjemme med mig selv, som I kan se her. Og vi skal køre op på cykel. Og ja, det vil jeg også vise jer nu. Jeg vil bare gøre det i speed up version. Hej hej! Ja, så er vi kommet derover nu, og det kommer til at være den, ja, skal vi ikke sige, den der får spor 3, eller? Bedste 3. Bedst ud af 3, okay. Det er bedst ud af 3, og det er fra 11 meters afstand, og så gælder det bare at ramme overliggeren. Ja, okay. Vi går bare i gang nu. Step op til bolden. Han tager. Step op. Spasser Ole. Ha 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 ha. Det er overliggeren. Åh! Pikhoved. Til bolden, når du misser. Ah! Fuck! En kamera. Skideren. Nej! Nej! Hvorfor? Så nu er vi rykket 2 meter tættere på, grund vi ikke kan ramme noget som helst. Fysik kan ikke lide. Jeg kan ikke sige for fysik kan ikke lide. Jeg kan ikke sige for... Yes! Yes! Ja! Misser! Jo! Haha! Nej! Pikhoved. Se om man kan skrue. Pussy Destroyer. Ja. Nu er det lavet om til det næste, der rammer overliggeren, som der vinder. Ja! Pussy.
Men ja, det var Felt, der vandt 2-1. Du skal blive kærev! Du skal blive kærev! Ja, det gør vi hjemme med mig, men nu tager vi en speedversion igen på vej hjem til mig. Haha, blive kærev! Ja, det er sådan nu, jeg skal have bygget røv. Haha, alle ind på den mur. Jeg har med fået den ben. Der var jeg heldig. Nå, men ja, Jeg skal tage om. Nej. Okay, jeg håber, I vil subscribe, og jeg håber, I vil like min video. Ses!